Hej, jeg hedder Jens Peter. Jeg er landmand, og så er jeg plantavlsrådgiver ved SACO. Som rådgiver har jeg arbejdet med præcisionsjordbrug og graduering af gødning i over 8 år. Og senest har jeg købt et per plant kamera, således at jeg kan køre graduering af gødning og planteværn on the go. Og jeg ser rigtig store perspektiver i teknologien og kortlægning af markerne, mens vi er i markerne. Og alene det sparer mig en masse timer foran computeren, som jeg så kan bruge effektivt til at komme i marken på det rigtige tidspunkt og få udført opgaven rettidigt og hurtigt. Når jeg så skal f.eks. ud og spotsprøjte her før høst på tisler og senegræs i sådan en hvedemark, som der er her bag mig, så kan sensoren også klare det. Vi kører on the go, og spotsprøjter det er rigtig let at sætte op. Og selv med sådan noget gammelt materiel, så kan jeg med den her opdatering af teknikken køre direkte i marken og få udført opgaven optimalt. Hvis jeg sætter mig ned og regner på, hvad jeg tjener på sensoren, så tjener den sig rigtig hurtigt ind. Graduering af gødning tjener vi i omegnen af 150 kroner per hektar på. Graduering af svampesprøjtning og vækstregulering ligger på cirka samme niveau, vi vurderer. Så jeg har lynhurtigt tjent 500 kroner per hektar ved at køre med den her kamera. Nu kører jeg med en 20 år gammel traktor her, som jeg synes kører rigtig godt, og jeg er rigtig glad for. Og jeg har en sprøjt, der er 15 år gammel. Jeg har fået opdateret traktoren med GPS, og sprøjten er ombygget til Isobus. Og når jeg så har fået sensoren på traktoren her, så taler det egentlig automatisk sammen med maskinerne inde over Isobus. Det betyder, at jeg kører faktisk med det allernyeste teknologi på noget lidt ældre materiel. Det er en kæmpe fordel, at jeg ikke skal ud og købe helt nyt materiel i det hele, for at være med helt fremme med teknologien.